Hallo, jeg velkommen til. I dag der spiller vi Creative igen. Surprise! Men i dag det er lidt anderledes Creative, fordi jeg spiller meget Deathlands, og det er stadig mine favoritter. Men nu prøver jeg sådan et Find the Button map, fordi jeg godt lide dengang, at Fortnite ikke var en ting, og mange spiller Minecraft i stedet for. Så kunne jeg godt lide at se folk spille de der Find the Button maps. Og nu så jeg, der var kommet et, sådan der så ud til at være okay her i Fortnite, så det tænker jeg, at jeg vil prøve. Og det er faktisk okay. Altså, det kunne forbedres lidt, det vil jeg lære lidt om, men det er nok nogle mekanik, som ikke er i spillet endnu, som nok kommer på et tidspunkt. Så, ja, sådan er det jo. Det er nu i gang, ud over kun kønne en item shop. Ja, ikke min log. Her, kun kønne, så er det dejligt. Det er, jeg vil lige sige, kæmpe tusind tak. Jeg har rundet 10.000 subscribers, da jeg sidder og recorder det her, og det er altså fuldstændig hjernedødt. Så kan jeg starte på YouTube, da jeg ikke regner med, at jeg blev så langt. Overhovedet, det er surrealistisk det her, det er fuldstændig vanvittigt. Og jeg sætter stor pris på det, alle jer der støtter mig, det er simpelthen fedt. Hvis du ikke allerede støtter mig selvfølgelig, så er du velkommen til at abonnere og like videoen og sådan ting, hvis du ikke allerede har gjort det. Men til alle jer der har gjort det, altså, ja, tak. Det er fedt, at jeg lever ikke i det her overhovedet, men at jeg, altså, får så meget respons, og så mange bliver så glade for at se de ting jeg laver, det er dejligt at vide. Det er virkelig rart. Men nu skal det ikke blive alt for blødt og sødt og alt muligt. Fordi sådan er jeg slet ikke. Nogle gange. Jeg kan være. Men som regel så er jeg bare en torsk. Og en torsk som skal finde knapper. Og det kommer vi til nu. I ny gang. Og det er ikke for at jeg skal sige brug koden kønne. Det må jeg godt. Men det er fordi nu hvor jeg er rundt 10.000. Så er jeg lovet at lave en eller anden form for setup tour. Room tour. Ish. På et eller andet tidspunkt. Det bliver ikke i dag. Det bliver nok heller ikke i den her uge. Det kan nok komme. Jeg har fået en ny telefon. Så jeg tænker, at den kan jeg bruge til at optage med. Og så har jeg bestilt sådan en lille mikrofon, man kan sætte i den. Så at lyden bliver okay. Ikke sådan helt skrald. Det er ikke det, som altså, jeg har nu. Eller ikke verdens bedste mikrofon, jeg har nu. Men den er udmærket. Det bliver nok ikke så godt, som jeg har. Altså, den mikrofon til iPhone. Det bliver ikke lige så godt, som min lyd nu. Fordi jeg er bare en billig en at købe. Men jeg tænkte, det er bedre, end bare lyden fra iPhone. Så jeg prøver at sidde og lege lidt med det, og se, hvad det bliver til. Og så, hvis det ikke bliver godt, så må jeg låne kamera af en eller anden, som har noget. Jeg har vel nogle venner, jeg kan låne af. Og det skal nok komme. Roomtour, det lover jeg jo. Det er begge dag, som sagt, eller den her uge, men det skal nok komme. Undskyld for den lange intro. Det skal ikke ske igen. Det kan jeg ikke love. Det kommer nok til. Men det er på grund af 10.000 subscriber, der er så mange ting. Så ja, lang intro, sådan er det. Sorry. Kom, lad os komme til videoen. Find knappen. Det er sådan noget, der var meget populært i Minecraft, dengang jeg aldrig rigtig spillede dem, de maps. Men nu er det også i Fortnite. Så det har jeg tænkt mig at prøve. Jeg har prøvet så mange Deathruns, og dem tiltede af. Så nu tænkte jeg, hvordan kan jeg ellers komme til at tilte? Det kan jeg ved at gå rundt og lede for en dum knap, som jeg ikke kan finde. Så det prøver vi i dag. Og det jeg skal, det er, at jeg skal finde sådan en knap der. Jamen. Ja, den knap der. Sådan femkant. Ja, som vi skal finde på hvert level. Og der er 10 levels, tror jeg. Må det være. Og så er der 10 hemmelige mønter, vi skal finde også. Og jeg skal huske at skyde dem med den her. Jeg ved ikke hvorfor, det tror jeg skal. Jeg må ikke skyde en mulig andet, fordi så ødelægger man mappet. Det kan jeg ikke love, at jeg ikke kommer til at gøre. Og hvis man falder igennem mappet, så skal man bare respawn. Okay. Bang. Bang. Tak. Oh shit. Hvad har jeg rodet mig ud i? Oh my god. Nå. Det var det for det her map, og så ses vi bare... Nej. Men det ser forfærdeligt ud allerede. Er det... Den er ikke derinde. Der er et eller andet der. Nej, det er ikke et map. Et eller andet... Det er ikke et map. Det er ikke en knap. Det er et eller andet der træ. Okay. Altså, det er det niveau 1. Og prøv at se, hvor meget lys det er. Der bare... Måske ikke parkour, skal man? Jeg kan ikke komme derop. Nej, okay. DJ-pult. Jeg vil lige teste. det kan jeg ikke love, at jeg kommer til at misbruge på et eller andet tidspunkt. Kommer jeg derop? Ja. Kan jeg lige... Kan man ikke det? I dag har jeg lyst til at prøve at smadre det her, men det går bare galt. det er lige før, jeg skal have sådan... skyde på en anden knap. Sådan... Så jeg ikke bare kommer til at trykke på min mus et eller andet tidspunkt, når jeg bliver sur. Nej, hvad?
Jeg har været i det her med, vi 5 minutter, og nu er den der bugt allerede. Wow! Nå, okay, jeg mister dig lige med det samme, så vi ses lige om lidt. Nej, det var bare en eller anden brun plet, der kunne ligne lidt. Jeg har så taget det her skin på i dag. Jeg kan godt det her skin på, at det passer sammen med det, jeg laver. Men jeg havde ikke noget detektivskin. Så en klog skolepige her, eller elev, eller jeg ved ikke, hvad det er. Det er det tætteste, jeg kunne komme på det. Kan sådan... Jeg har ikke set den der knap slags sådan før. Jeg ved ikke, om det er sådan enden af en pind, så den skal være sådan helt inden af et eller andet. Eller om den godt kunne sådan være bare lige på kanten af den her, for eksempel. Det har jeg ingen idé om. Jeg skal parkour herovre i stedet for. Jeg fik mønten. Så man går ud fra, knappen ikke er heroppe også. Går vi ud fra det? Det gør vi. Altså det kunne godt sådan være det. Hvorfor skal det her være level 1? Helt ærligt, man kan jo ikke se en skid. Okay, jeg ikke regnet med, at det også er svært faktisk. Jeg tror altid lige, det er sådan en, fordi den er samme farve. Det kan være grund til, at jeg skulle starte forfra, at det kører det, for jeg smadrede det der... den der DJ-pult, og det blev DJ'en simpelthen rigtig ked af. Så var vi nødt til at starte forfra. Er der noget derinde? Den har kigget her. Nå, det var en kasse. Men der er et eller andet der. Nej, vent lidt. Det er løgn. Det er knappen, det der. Det er kanten af sådan en... Er det... Det var det allerførste, jeg kiggede, men jeg tror ikke, det var... Wow. Så havde jeg jo ret til aller... Oh my god. Jeg er et geni, som bare ikke tænker sig ordentligt om efterfølgende. Okay, så er vi ude i naturen. Og... Der kunne den jo godt være... Er det det der? Men det bevæger sig... Det er ikke det. Så det er sådan... Ja, okay. Så det er lavet sådan... Ikke, om man kan prøve at huske på... Hvis jeg fortsætter at bygge mig... Altså, den er sådan på... Jeg tror, det er sådan en rampe, der er lavet sådan her. Kan man se den her? Og så er det måske... Kan den der... Nu kan jeg ikke pege... Uden at bevæge... Hvis den retning der kigger op nu... Helt op... Der er sådan en lille... Trekant, firkant, femkant, tingling. Jeg tror måske, det er det. Så det skal sådan kunne være i et gitter. Så når man skyder det, så kommer man videre. Jeg tror faktisk ikke, det kunne være her. Men jeg ved selvfølgelig ikke. Jeg prøver at kigge rundt alligevel. Jeg kan høre mønten. Ja, den gemmer sig der. Ah. Men jeg tænker i stedet for bare, fordi jeg kan bare... Man skal bare skyde den her væk, tror jeg. Kan jeg ikke? Jo, det kan jeg. Så kan jeg bare snude videre. Hvis det går galt. Ellers kan jeg begynde at smadre alt muligt, så finde ud af, hvor knappen egentlig var henne. Det er allerede hurtigt, jeg begynder at tænke på at snyde. Men! Sådan er det jo nogle gange. Hvor er... Ja, det kunne ikke være sådan ud i det åbne, tror jeg ikke. Fordi så tror jeg, man kunne se det. Det troede jeg faktisk lige, at det var den. Men det ville ikke give nogen mening. Det ville give mening, hvis den var for eksempel... Ja, det ville give mening. Hvordan... Den her, den... ja, og vi træet her måske. Vil det ikke passe? Jeg føler allerede snud og sådan lidt, men alligevel ikke. Banan! Den kan jeg ikke spise. Pis. Det er sådan nogle svære baner, udenbart. Jeg tænker på, at der er 10, så faktisk regner med, at de første var lidt nemmere. Man kan sige, at nummer 1 er faktisk rigtig let. For jeg fandt den med det samme. Men... jeg kunne bare ikke tænke mig om efterfølgende. Ja, det faktisk var det, jeg så. Bom, bom, bom. Ah, den kunne egentlig godt være helt nede på jorden ved det her græs, fordi... Det er som en trap. Men så stikker den op. Den højde her. Så kunne den godt gemme sig. I de her sten, for eksempel. Jeg kan ikke se, at det giver nogen mening for jer, men det giver god mening for mig. Fordi hvis det er sådan en trap her, så kan man se, at den stikker lidt op. Så den er på højde med den der sten. Hvis det kan godt være de andre former for trapper og sådan ting, man kan... Men... Den gemmer sig her måske? I er klar over mig, bare. Bare har lyst til bare løbe rundt og smadre alt, jeg ser. Gemmer den sig her? Fordi så vil jeg rigtig kunne skyde den, uden at skyde træet, tænker jeg.
jeg tænker, at når jeg begynder at sidde fast alt for længe, så begynder jeg lige stille at prøve at smadre bare sådan lidt, så ved jeg godt, det er stød. Men ja, sådan er jeg. Jeg havde lyst til at bruge altså, flere timer på det her map. Det, så er det heller ikke sjovt mere. Har kunne gemme sig i det her måske. Jeg kunne godt ligne det. Nej. Jeg synes godt, man kan bruge et hint. Altså, at om den er i den afdeling, eller den her afdeling. Den gemmer sig i bålet. nej. Jeg tror, jeg er kommet til det punkt, hvor jeg måske i stedet begynder bare at smadre en lille smule. For eksempel lige det træ der. Det er nemmere at kigge her. Ej, der var lige et træ, der røg der. Det er simpelthen uheldigt. Men det hjælper ikke. Det kan man da måtte smadre. Man kan smadre alt simpelthen. Ja, når det er lidt træ. Man kan lige stille se, hvordan jeg bare får flere og flere materialer. Jo mere og mere snyder. Lol. Ja. Jeg har jo så fundet den, kan jeg så se der. Og en af grund til, jeg slet ikke at kigge der, altså, ja, der stod han faktisk, for jeg var fuld fokus på det her, alt det her, men den er lige der. Bada bang. Oh my god. Så kan jeg komme ud af den her dør, jeg næsten allerede havde smadret i forvejen. Så er der mere blade. Oh nej. Ja. Fuck mig. Nej, man kan ikke gå derind. Nå, så er det bare forfra igen. Hey, vent lidt. Jeg kan se en væg. Den er lige... Kæft, hvor jeg hacker. Det hacker ikke engang, men det er dårligt med mapninger. Man kan se, at der er noget, der mangler liv der. Fordi knappen bare skal have et skud. Til at ramme skulle den have et skud. Hallo. Hvor er der en der? Kæft, jeg er god. Hvor skal jeg ud den her? Ej, stink. I'm confused. Skal man... Men hvad? Hvor er udgangen? Nå, herovre. Okay, jeg er blind. Okay, jeg er ikke... Ah, okay, jeg er rigtig forvirret. Kæmpe forvirret, faktisk. Nå, okay. Dem fik faktisk ret hurtigt. Det tredje level der. Det er dejligt. Så føler man ikke, så stok. Er der flere ting, der giver det væk? Altså, så asker jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Hvis jeg nu lige løber sådan her, kan jeg så lige... Ej, det er også, måske også lidt snyd at gøre det på den måde, så. Er det træ? Nej, det er bare et metal, det der brune der. Jeg har ikke fundet det hemmelige coin. Det har jeg glemt alt om. Der skal jeg lige lytte. Efter en mønt. Det kan være... Kan man have det? Næ. Og der kunne måske, nej, jeg nåede ikke se, hvad der var derovre. Jeg kan høre den. Nej, der. Nice. Så er jeg tilbage til level 4. Den tæller coinsene, kan jeg se. Og så, ja, den er her. Den er jo så godt gemt. Hvordan? Nej, der er de der igen, de der brune noget der. Som ligner lidt. Den højde. Den er måske helt ude på væggen. Det ligner bare ikke et sted, hvor den var på væggen, det map her. Jeg vil ved med at sige map, jeg mener level. Det er sådan nogle mærkelige træer, det her. Og hvor er de fra? Dem har jeg aldrig nogensinde set før. Parkour! Man kan stå på dem. Jamen, man kan ikke komme derop. Nej. Jamen, altså det ligner sådan et sted, hvor det er nemmere at se. Det map her, men det er det åbenbart ikke. Men det er svært at komme rundt her. Hold op. Kan se noget her? Nej. Den der rør, den kan man ikke komme ind i. Om det her. Det var det, jeg lige kiggede i. Var det ikke? Nej, det var det ikke. Højdemæssigt. Nej. Det kunne være så sjovt, hvis den så gemte sig ind i en af de her rør. Man lige kunne se den. Man kiggede sådan fra den rette vinkel. Også lige kigge efter, det kunne jo godt være. Nej.
man. Man kan kigge sådan her. De er virkelig mærkeligt hoppe på. Det er helt vildt. Men her har jeg været. Der var heller ingenting. Det er faktisk svært det her. Det er det sgu. Er det her? Ej, jeg har fået den. Jeg ramte den uden at ramme den. Det kan jeg godt. Ej, jeg er god. Jeg kunne så se livet. Men det var så, jeg lagde først mærke til livet efter den her gang. Og den bare, okay. Den kan ikke gøre det rigtigt. Den var bare længe om at udlægge. Så det skulle blive et jul. Det er ret tidligt. Det er kun en måned, vi hovedet i. I april. Jeg er dygtig. Kan man gøre en? Det kan man ikke. Mønt der, ja. Okay. Så skal vi starte med den lille side af huset måske. Bare sådan midt på taget. For det er ikke sådan et sted, man vil kigge. Ja, det vil jeg i hvert fald ikke. Jeg vil kigge alle mulige små huller. Men det ser ikke ud til, at der er noget her. Men igen, jeg kan sagtens tage fejl. Det er bare, at jeg fastner. Åh, pyha. Men det er lidt mere julet, hvis den har ved juletræet, kan man sige. Hvorfor kan jeg ikke komme igennem her? Dommer. Okay, what? Okay, hvad da? Okay, jeg føler, at det er alt andet her. Det er bare nogle synlige blokke, måske. Jeg kan ikke se. Der skulle være en knap her. Jeg tror bare, det er usynlige blokke. Og okay. Jeg kan ikke uncrouch. Så er jeg fast. Jeg smadrer lige den der, så kan jeg komme ud. Det orker jeg simpelthen ikke. Ja, der er en masse usynlige blokke her. Jeg tror faktisk lige, det der, men det er også bare stammen. Fordi det er sjovt nok også at lave det træ, fordi så klover jeg. Nej. Kæmpe så en af de der måske. Sådan i midten, det kunne være sjovt. Fordi den har næsten samme form. Hvis den var lige... For helvede, jeg var klog. Prøv at se. Fuck, jeg er klog. Nu banner jeg, men det... Ej, godt regnet ud. Tænker jeg lige ud af boksen. Fandt jeg... Jeg fandt mønten på det level der. Ja, okay. Så er vi... Trafikulykke. Det her... Den her rute her. Det er mænd. Jeg ved ikke hvorfor. Men altid når jeg ser sådan noget her, så minder det mig om The Last of Us. Som er et rigtig godt spil. Også lidt... Det er selvfølgelig heldigt, at jeg lige ser livet her. Hvor knappen han? Han er her stadig, jeg kan ikke se knappen. Okay, så... ja, som jeg sagde, Last of Us, det er et rigtig godt spil. Altså, den skulle være her afsted. Jeg kan ikke... kan man se den ind igennem det her? Det der, men det er ikke... Nej, det er ikke det. Er det? Nej, for det ligner ikke en knap. Jeg tror bare, det er en pæl. Eller hvad? Er det ikke? Er det det der? Okay. Tror jeg. Ja, det er det. Det ligner det. Det kan være, der får en anden vinkel lidt i ned. Okay. Mønt. Er det det her? Ja, det er der et eller andet sted. Og den er okay, en pæl der. Jeg tror, det var helt op. Okay. Nemme levels. Perfekt. Så var en bold. Okay. Kan man komme derop, måske til mønt? Det kan være mønten her derovre. Kan man nok ikke. Nej, det var det ikke. Okay. Den er herovre mønten. Found it. Så står man, man kan se livet, så det er lidt... Ja. Jeg skal selvfølgelig ikke... Altså, kritisk, fordi jeg har ikke lavet noget map, så... Jeg har nok prøvet alle mulige andre måder. Det går jo den bedste måde at gøre det på. Men stadigvæk. Det kunne optimeres... Men det kan også være, at de på et andet tidspunkt, de er, altså de er creative. Jeg laver ikke maps selv, men de har virkelig addet mange sådan features. Så man kan lave alt muligt. F.eks. det med mønter, men man kan skaffe point og lave nogle scoretavler og sådan nogle ting, som ikke er i det normale spil. Altså sådan, det synes jeg da er fedt, at de gør så meget for det. Det er de. Er det liv, jeg kan se igen der? Nej, okay. Jeg er gud, fordi jeg er skudt på den der. Er det ikke? Jo, godt nok, jeg er sikker. Det var ikke den her gang, det var mig selv. Igen, kan det godt være, den bare et eller andet sted er sådan... Et sådan åbenlyst sted, for eksempel i det julemap. Hvorfor siger jeg hele tiden map, der det hedder et level? Oh my god. Hvor den var oppe på væggen.
Den kunne, bare, den kunne faktisk gemme sig okay på væggen, sådan, fordi farvemæssigt. Men den skiller stadig ud, fordi det er sådan... Ja, det er nok ikke så godt. Man kan ikke komme der på en eller anden måde. Nej, kan man... Ja. Nej. Det er den der. Er det den der? Det var det. Og der så jeg faktisk selv, før jeg spottede livet den her gang. Okay. Nu er det... Oh my god. Det er det, det fikligt. Jeg er rigtig dårlig til uret. Så jeg ved ikke, om klokken er 1 der, eller om den er... Hvad er det så være? 5:12. Jeg går ud fra, at den er 1, men det er bare et gæt. Så er den 11:13. Okay, der var bare masser af tal. Okay. Så han bare forvirrer mig så meget som muligt. Jeg kan se mønten. Yes. Okay, så skal jeg finde... Ja, knappen. Og der gemmer sig sikkert på et eller andet ur. You know it. Så vi prøver lige at kigge sådan... De nærstuderer alle urskiverne. Men der skal man... Der også... Man skal ikke gå op og parkour her for at finde det. Det håber jeg godt nok ikke. Det ville være for åbenlyst, hvis den var i den her seng. Det er jeg ret sikker på. Man skal sikkert sådan have en vinkel om bagen de her dumme urskiver. Der ind imellem, der for eksempel, hvis nu var lige, jeg sådan marker, der for eksempel. Det er lige sådan en map, altså, hvor man nemt kunne se det, men det kan man sgu ikke. Jeg trænger også til at sidde stok lidt, det gør jeg faktisk. Nu har jeg klaret sådan de andre de sidste par level sådan okay hurtigt. Kan man stå på dem her, det kan man. Der er ikke mulighed for at komme højere op, vel? Jeg tænker meget. Og meget af det giver nok ikke mening for jer. Lige i midten af de der urskiver. Gør hvor den kunne gemme sig. Sådan er jeg ikke begyndt at slå på alt muligt. Det er lige mig. Jamen. Det er et eller andet. Man hopper her måske. Måske urs... Nej. De peger ikke i sådan en bestemt retning. Der er mange, der peger opad, men det er bare fordi, de vender rigtigt. Jeg prøver at smadre et ur. Det er meget liv. Jeg har smadret et ur. Det hjælper ikke. At hente på en eller anden måde i de her numre. Hvor tog jeg ind i? Og der er meget af sådan tallet 13:37, ikke er her. Jeg kan ikke komme op på dem her på en eller anden måde, så pak... Nej. Jeg smadrer en urskive mere. Jeg fandt den! Hvordan fanden skulle man kunne se den derfra, når den var helt inde på væggen? Skulle man kunne se den sådan her? Det er selvfølgelig... Ja, det finder vi aldrig ud af. Det er kæmpe heks. Der er jeg lige snudt af mappet. Og kunne ramme måske på rigtig fedt. Ej, hvad? Hvad? Kan man? Dommer. Okay, der smadrede jeg så lige en masse mad. Yes! Hold da fast, jeg er god. Jeg er allerede færdig. Wait a minute. Nej, vent. Vent lidt. Vent lidt. Jeg mangler en coin. Jeg skulle have 10 mønter. Jeg kan godt prøve lige noget. Hvad hvis man... Hvad er der for eksempel? Jeg har ingenting med. Jeg vil smadre mappet. Jeg vil... Jeg vil finde mønten. Ja. Wow. Jeg har fundet den sidste mønt. Wow! Prøver man bare direkte i portalen, for det har jeg ikke lyst til. I don't wanna. Wait, hvad skal... Nej, hvad skal... Hallo? Men hvad?
Åh, oh, Creative Hopper der, okay. Nå. Det var lidt anderledes map, end hvad jeg har været til, for jeg som jeg har sagt, jeg har gjort Deftones, og dem har jeg spillet mange af, og det er nok også stadig min favorit. Men jeg tænkte, jeg ville prøve noget andet. Og mest fordi jeg kan rigtig finde noget godt i Deftones-banen. Jeg så på sådan en med 500 levels, jeg tænkte, det var måske lige mig. Men så så jeg sådan, de folk spillede den i kort, og hver eneste level, det er sådan et hop. Så det bliver rigtig meget klip fra, det bliver rigtig sjovt, det er ikke udfordrende. Så det blev det her, det var noget anderledes, men jeg kan godt lide mappet. Jeg kan godt lide ideen. Udførelsen mangler måske lidt, men det kan være, der kommer nogle knapper i fremtiden, altså dørknapper, at de kunne give et eller andet signal til at ødelægge noget, for eksempel. Så kunne man gemme den rigtig godt. Ja. Men ikke, der kommer noget af det i fremtiden. De er rigtig gode til at implementere ting i Creative hele tiden. Det håber jeg, at det kunne blive lidt mere udbredt på den måde, når det er en... Ja. Når det engang bliver en feature. Ja, jeg snakker for meget. Men hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide en like og abonnere på kanalen. Jeg er lige rundt 10.000. Det er vanvittigt. Tusind tak til alle sammen. Det er fuldstændig hjernedødt. Det har jeg ikke regnet med, dengang jeg startede med at lave YouTube, at det vil gå så hurtigt. Eller at jeg vil komme her til overhovedet. Det er vanvittigt. Det sætter jeg kæmpe stor pris på, og jeg kunne ikke have gjort det uden nogen af jer. Altså det er, ja, det er vildt. Jeg er stadig sådan... Det skete her før i dag, og jeg sidder her stadigvæk. Jeg er tom for ord. Det er fuldstændig hjernedødt. Tusind tak. Og indtil næste gang. Hej hej.